Ja, og vi har så arbejdet med spil, hvor vi har udviklet vores eget spil, og nu starter vi det lige op. Og det har vi, som I kan se her, lavet i Game Maker. Og spillet virker på den måde, at man styrer den her rumfærge, vi ser nede i bunden af spillet, og man skal så skyde flest mulige fjendtlige rumskib, der kommer mod en, for at få den bedste score. Og i forhold til målgruppen, som primært er børn i det her tilfælde, har vi for så vidt muligt undladt voldelige elementer, da de kan have negativ indflydelse på børn og deres opvækst. Vi har derfor valgt at skabe et tegneserielignende univers, hvor forskellen mellem virkelighed og spil er genkendelig. Man er derfor ikke fristet til at tro, at vores spil er virkelighed på samme måde som med mere realistiske spil. Der er flere skrækhistorier, hvor børn og unge har handlet voldeligt grundet spil. Blandt andet Adam Lanza fra USA, som var dybt involveret i spilleverdenen, og efter noget tid var spillet blevet hans virkelighed. Han anskaffede sig en masse våben. Først legede han bare med dem, men det var ikke nok. Han endte med at skyde 20 børn og 6 læger, inden han tog sit eget liv, helt uden motiv. Det er dog kommet frem, at han skulle have været meget optaget af et spil kaldet school shooting, og derigennem blevet inspireret til at udføre en sådan handling. Det er derfor vigtigt, at man udvikler spil til den passende målgruppe, for på så vidt muligt at undgå upassende elementer, der kan blive misforstået og mistolket grundet mangel på viden.